Velkommen til det lille afsnit, tredje lille afsnit om livet på hotellet i Tønder. Og lige nu der er vi i gang med at skal gøre indgangen klar til Tønder Festival. Jeg håber, I vil kigge med. Så skal vi ud af vandhaven. Det har været ret svært at få den her byggeplads, som det egentlig mest lignede, da vi kom hertil, til at blive til en have, også sværere end vi nok havde forventet. Vi har selvfølgelig beplantet den med nogle forskellige ting, blomster og træer, men de her bede, som vi gerne vil anlægge, altså jorden er nærmest død, og man kan også sige, alt det der byggeaffald og julespor og sådan noget, og få det genoprettet og få det til at bare ligne noget, der vil en lille smule. Det har godt nok taget mere tid og energi, end vi måske nok lige havde formodet. Og jeg kommer ellers fra en have med en sådan en villahave, hvor der har været anlagt bed med små sten og alt muligt, som havde fået lov at gro til i 20 år, inden jeg overtog huset. Men det tog selvfølgelig også nogle år, inden det sådan lignede en rigtig have igen. Men jeg må godt nok erkende, det her, det var nok lidt mere tidskrævende, end jeg sådan lige havde tænkt. Nå, det var til det, skal have vandet nogle blomster bag tørken. Så har vi lige været over ved Thomas og tømme nogle af de sidste roser, som vi gerne lige vil have til at danne kant her i det her bed, som forhåbentlig snart begynder at give noget blomster. Så er vi lige i gang med endnu en borddækning. I går havde vi besøg af en kejleklub, og i aften har vi en afslutning for personalet på en efterskole i Højer. Og de skal så have serveret tapas. Så det skal vi have gjort klar til her. Når vi kommer her klokken 5:30, så skal vi lige have en lille forfriskning, så skal vi have den her tapas, og så ellers bare hygge sig. Så det glæder vi os til at tage imod dem. Jeg tror, vi skal stikke den her ud der til lagt, de er ikke så vælge i forhold til bestikket. Det ligger på kanten, kan jeg mærke. Så prøv at lige rundt og smide nogle glas på her. Vi skal også lige nå at levere mad til borgere, inden de kommer. Så vi har lige lidt travlt, men også fordi nu har vi lige haft opkald med mindehøjtidelighed igen på lørdag. Så der skal så være nogen herinde igen. Det er jo dejligt, at lokalet bliver brugt, så det har ikke været helt spildt at arbejde med at få det gjort klar. Og det var også rigtig hyggeligt i lørdags, da vi jo havde halvmør. Nej, søndags selvfølgelig, undskyld. Havde halvmør på besøg, så var det vist blive færdigt, så skal jeg lige have fået nogle glas.
Så er vi lige ved at prøve at lave et bitte højbed til nogle blomster. Det bliver lavet ud af nogle gamle paller, vi havde til at lægge. Vi kan lige så godt blive brugt til et eller andet fornuftigt. Så jeg håber, at vi kan få nogle blomster, der bliver pænt at kigge på. Lige nu der er vi lige ved at se, om vi kan få monteret nogle sider. Så sidder den næsten fast. Så vi kan også sætte den anden side fast. Jo, det lykkedes det lige at få siderne på. Så skal vi lige have pillet noget pind af de 2 halve paller, der er her, så vi kan få monteret dem på bagsiden. Herovre. Lige de her dage, der er vi lige i gang med at lave nogle små reparationer på væggene. Det er jo sådan, at det her fantastiske hotel har været pakket ind i glasvæv, plastikmaling, linoleum og cement udvendigt, lige så langt øjet rækt. Og det har desværre gjort, at der har været en del fugt i væggene, som jo til dels trak ud, da vi tog alt glasvæven og plastikmalingen af. Men der får vel pudsen med, og der er stadigvæk åbenbart en lille smule fugt i væggen, så malingen bobler ud en gang imellem. Ja, fugten det gør jo, at det salt, der er i sådan noget murværk, det trænger simpelthen ud. Og det er jo saltudtrækning, og det slår igennem alt. Altså, selv hvis du kunne beklæde den udenpå, vil det komme igennem. Så lige nu der har vi faktisk lavet små reparationer igen i den lille café, vi har lavet her i gangen og ude i mellemgangen og ude på badeværelset. Ja. Så der er lige et par timers fornøjelse, fordi først så skal alt skrabes af, eller løs, og så skal sparkes. Så skal det tørre, og så skal det slives. Og så kan vi forhåbentlig male igen. Ja. Så håber vi, at det jo selvfølgelig ikke er et evighedsprojekt, men vi er godt klar over, at det kommer nok til at ske nogle gange. Så det må vi hellere komme videre med. Så har vi ude at finde en dør, som godt kunne minde om den, der sad i vores facade ud mod stien og Kongevejen. Det er vi ret godt tilfreds med, fordi så kan vi gå ind og få lavet et hul ud og sætte en dør i igen, som det var i tidernes morgen. Så det bliver en af dagens projekter i dag. Det er så her den brugte dør, vi har ude at finde, den skal sidde. Der sad den oprindeligt i tidernes morgen, og det første vi skal have, det er at have vinduet her pillet ud. Vinduet ved siden af, det har ikke helt super godt, så vi håber lidt på, at vi kan bruge, rammen skal væk, men selve vinduet og skifte derover, og så skal vi have pillet stenene væk, og så håber vi, at der er et fint hul til døren. Så det er dagens opgave. Så er udtagningen af vinduet i påbegyndt. De gamle nye falser, som de havde opmuret for at få vinduet til at passe, er taget ned.
Så nu har jeg fundet sømmene herinde, som skal saves over, så kan vinduet poppes ud, og så skal vi have de her bjælker ud og falser udvendigt. Og så skal vi have kigget på den der overlægger deroppe, om det er noget, der er ved at sætte sig, eller det er bare en pynteskade. Spændende. Så er vinduet af. Så skal vi bare rejse med muren fjernet, og så er jeg gjort klar til døren. Hvor sætter vi lige vinduet hen? Men det ved jeg ikke, der er ikke så meget plads lige herinde. Lad os sige, at jeg tager det her isolering, så vi måske lige sætte den her ved siden af. Ja. Vi prøver. Den her, den skal vi vaske ind. Jeg tror, vi skal flytte stolen. Den her står. Ja, bare lidt skubbe lidt tilbage. Så jeg sætter den her, så den kan være. Jo. Er det så? Ja. Det er cirka 100 kilo. Det er cirka 100 kilo. Så er det lidt tungt. Hvad? Ja, så er det lidt tungt. Du kan ikke trække det. Det skal løftes. Eller hvad? Ja. Så er det sådan sjovt. Den skal du ikke få i. Få i. Jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke løfte den. Nej. Den er godt nok tung. Det er tilbage på mig kilo. Vi skal lige få det venner. Nej, men jeg vil have den længere over. Og så vil jeg lige have lidt mere, så lidt med lige. Jeg så ikke kunne støtte på. Det er tungt. Sådan. Ja, jeg skal have den. Og vi kan indlægge ud. Nej, jeg vil have min indlæg. Sådan her. Så. Så kommer sidste stykke væk ned. Nu skal der lige ryddes lidt op, og så skal vi lige have finpudset lidt og lige se, hvad for nogle reparationer der skal laves, inden vi kan sætte døren i. Og så har vi opdaget, at der på et tidspunkt har været nogle fliser på dørtrinene. Så det tror vi, det er noget, vi skal have etableret igen. Vi skal lige ud og se, om flisen den er helt rigtig, den vi har. Men det tror jeg. Så det skal nok blive godt. Så er vi i gang med at reparere faldseren, hvor døren skal sidde. Vi blev lidt forsinket, men dagens gæster er gået ind, så nu skal det lige repareres. Skal det tørre lidt, inden vi kan... Skal vi lige have lavet et bundstykke hernede med nogle fliser på, så kan vi sætte døren i. Så håber vi, det bliver godt. Så... Vi prøver igen. Sådan. Så er vi lige i gang med at reetablere dørtrin eller trappetrin. Vi kunne se, at der før har været nogle fliser, men dem har vi nok ikke kunne skaffe igen, så vi har valgt nogle andre i cirka samme farve. Så når den sidste flis ligger på, så er det lige lidt tør tid. Så skal vi se, om vi kan få kampen ind på plads. Så det bliver spændende. Så er vi lige slået lige på det her.
lige på bagsiden, for så hæfter det bedre. Og så skal vi se, om der er lige vagt på. Så fik vi lagt en penge, sat døren i. Det var drillet lidt, men nu er det på plads, og nu mangler vi kun lige det sidste finish omkring, og så topvindue. Så tænker vi alt bliver godt. Så er vi færdige med at lave mad og rydde op for i dag, og nu skal vi så nok lige bygge lidt. Men vi har jo kalenderen, den ser jo juli måned, så der er rigtig, rigtig mange turister i og omkring Tønder. Og det betyder også, at vi nogle gange kommer til at sige nej til nogen, fordi når vi laver aftensservering her på Grand Hotel i Tønder, så har vi valgt, at det gør vi på bordreservation frem til kl. 15. Og så bliver vi rigtig tit spurgt efter, hvorfor det. Og vi kunne også se i forbindelse med nogle opslag, vi har lavet, at der var nogen, der håbede, at det blev lavet om en gang. Men man kan jo sige, at det har både noget at gøre med den måde, vi beskæftiger på her, og så har det også rigtig meget at gøre med, at vi kan være rigtig bæredygtige på vores madspil. Og det hænger selvfølgelig også sammen med, at andre steder, hvor man tager ud og spise, der er der jo indberegnet en pris, eller hvad kan man sige, altså for det, man smider ud. Det betyder så også, at vi kan være lidt skarpere på prisen, fordi vi har ikke det samme store madspil, som man har mange andre steder. Vi har faktisk ikke mere madspil i vores køkken, end man har i en familie med 4 personer. Og det synes vi faktisk, at det er en god ting. At man ikke bare spilder en masse ressourcer, hvor man egentlig bare ender med at smide en hel masse ting ud. Vi har så et drop-in-kort, hvor vi serverer nogle ting. Men det har vi heller ikke så stor spild på, fordi de retter, vi så serverer på det kort der, det er jo også ting, som vi i forvejen laver som borgermad for eksempel. Noget, der er i forlængelse af det. Og så har vi taget en beslutning om, at her fra næste uge af, så åbner vi for drop-in-kortet til aftensservering. Men det er så kun det, vi har altså, i forbindelse med vores frokost. ja, så en lille smule snack, som vi så skal have i den her bierstudie, som vi er ved at arbejde lidt på. Så det glæder vi os til. Og så håber vi selvfølgelig, at der er rigtig mange lokale, men også rigtig mange, som følger med, der ligesom vælger at komme og benytte sig af det her aftenstilbud, og selvfølgelig også de der gæster, som forhåbentlig kommer ud i den her kleine bierstue, som vi bliver stadig på benene. Ja. Ja. Skal vi gå ud og kigge på vores kleine bierstue? Ja, så kan hunden også lade være med Og vaske ben. at vaske benene. Det er i orden.